Ja. Nok derovre. Sådan. Hej, Løb. Det er godt. Det er meget godt. Ja. Så går man hjem til det. Det er ægte brint, det der. Rendyrket brint. Så. Og det siger, at den er ikke ren. Nu skal man passe på. Og I kan nok se, hvis I kommer op ilt til der, Ja, så eksploderer lort. Helt det her, det eksploderer. Det pulveriserer sig, det raserer hele lokalet. Ja. Det er så modbud. Det er den væk fra det. Der er en rigtig god grund til, at vi laver det her, ikke? Jo, fordi det er i den grad en elevøvelse. Møg urent. Det er knaldgas, vi har med at gøre. Det bør sige med det samme fare på færre. Du skal sige BUM! Den skal brænde med et stille og roligt klap. Det skal den. Ja, ja. Brænd stille og roligt, hvis det brænder alene. Men brænd iltblandinger, de er eksplosive. Stadigvæk ikke godt nok. Kom på. Hvor lader du hyl? Det er hestehyl. Ja. Pernillehyl. Den har vi kun en af, så den overtager I om et øjeblik. En god måde. Det er blevet. Det synes vi laver det her 29 dage for tidligt. Det her, det er nytårsaften. Er du med, Michael? Jeg er med. Kan du følge med? Ja, den bliver bedre nu, men den er stadig ikke ren. Altså, I bemærker den fløjt der, det må I aldrig glemme. Nej, det er urenhed. Det er urenhed. Alt for meget, det er knaldgas, vi har med at gøre. Det skal gerne blive renere og renere og brændt. Og roligt klap, det skal den brænde med. Og masser af gang i den der. Ja, den er ikke god. Hvad er det? Det er bølge, Michael? Ja, det gør. Vi tog de der zinksulfat, der vi kunne ikke sætte med de der pulver. Det der pulver, der var derovre. Ja, det er fint nok. Og en behøves med lidt kover. Det er mere, fordi det går lidt hurtigere, hvis det virker som katalysator. Altså, zink og syre vil altid give brint. Ja, I laver det herovre. I overtager simpelthen opstillingen herovre. Nå, I vil så gerne selv prøve. Okay. Ja. Nogle af os, der er meget noget mælke på det her. Og det var bedre. Det er ikke noget klap. Jamen, det skal må ikke pisse, det skal klappe. Så klap så. Det var også papirerne. Ja. Næste gang, så vil I høre, at der er... vi husker fandme. Nu vil I gerne høre, nu er det faktisk. Nu er det fuldstændig rent, for at komme op. I er også vand dernede, ikke? Nej, er det syre? Saltsyre. Det skal ikke bruge til at gøre det. Så er det vand, det er det her. Det er det. Nu skal den være der. Ja. Vi skal have den ren, vi skal have den ren. Jeg har så ikke testet ikke noget stadigvæk. Det er vand i først, det er simpelthen, vi glemmer. Det tager først 4 gange, så bliver det Ja. Nu kan vi genbruge testikkerne her. Det ligner også meget mere brint, der kommer ud nu. Ja. Nu er den klar. Jeg har brændt over i det. Så kommer den. Nu er den klar. Ja. Wow. Næsten ikke noget helt her. Det tog 5 plus minutter. Ja. I har... Så er der ikke nogen lukke herinde på? Nej, men så vil det vil bare eksplodere.